Prøv lige at se det her lækre, lækre skrift, det her. En game riffel, havlgevær, uanset, den kan være, hvad du vil. Ægte valnød træ. Smukt, smukt forarbejdet. Herude i forskæftet er der indlagt en metal, en jernklump simpelthen. Herpå spænder man den venstre, tror jeg nok, højre controller. En af kontrollerne, det giver sig selv, hvad for en der passer i. Aftrækkeren. Dejlig let aftrækker, der føles som en rigtig aftrækker. Hele kassen her kan man skrue ud, der sidder et batteri. Den skal man lige have forbundet via Bluetooth til sit Oculus-sæt. Så har man faktisk her en riffel, hvor du kan være på virtuel skydebane. Du kan stå hjemme i din egen stue og skyde på lærduer. Du kan skyde på ender med et haglgevær, du bestemmer. Du kan justere sigtet ind, om du vil. Hvis det er et haglgevær, kan du skyde med en rødpunktsigte, eller du kan skyde med en rød prik, der bare viser, hvor du sigter ind, eller du kan slå det helt fra, så du bare har sigtebilledet af et ganske almindeligt haglgevær. Andet træk. Du kan skyde lærduer, du kan være på skydebane, forskellige skydediscipliner, hvor du skyder på tid. Når du køber den her, så medfølger der nogle forskellige simulationsspil. Der er noget med noget bjørnejagt, der er en eljagt, hvor det sådan er nogle meget enkle baner. Og så er der noget vildsvinebane, hvor du er ude på drivjagt, kan man sige. Du står i en stand. Vildsvinet kommer vilkårligt fra forskellige sider i noget snelandskab, og der kommer en ræv nogle gange lidt stærkt og sådan noget der, og de kommer i grupper fra forskellige retninger og sådan noget. Så, og i alle spillene gælder, at det er virkelig, virkelig, virkelig realistisk, fordi du skal alt efter hvor langt dyret er væk, og hvor hurtigt det løber, så skal du justere dit forhold efter det. Rammer du forbi, så har du mulighed for at gå ind, pause spillet, og efter, eller når du har skudt, man har 30 skud i de fleste af banerne, så kan du efterfølgende gå ind og se hver enkelt skud, du kan se, hvor du sigtede hen, du kan se hele billedet, hvor dyret var i forhold til, at du kan se riflen, hvordan du bevægede den, og alt, så du kan se, hvad gik der galt, hvorfor ramte jeg ikke den der, og hvad var det, jeg gjorde rigtigt. Og jeg kan stå på skydebanen, på lærduebanen og skyde forbi og skyde forbi og skyde forbi, og så rammer jeg en og tænker, hvad gjorde jeg forkert? Hvad gjorde jeg rigtigt nu? Hvorfor ramte jeg pludselig den her? Har jeg været bagefter med de andre? Har jeg været foran? Har jeg været over under? Her, der kan du se det. Jeg spillede banen med lærduer her. Jamen, en halv time. Så var der sket større forandringer, større forbedringer, end jeg nogensinde har oplevet i alle de år, jeg har haft jagttegn. Fordi du står der, så står der nogle kloge hoveder bagved og siger, jamen, ej, jeg tror, du er for langt bagefter, jeg tror, du var over, jeg tror, du var under, og man gætter sig lidt frem for dig. I realiteten, så er det meget, meget svært at se, hvor du var under, medmindre der står en rigtig god instruktør bagved og kan se lige nøjagtigt, hvad du gjorde fejl. Det samme med løbende vildt og sådan noget. Her der, jeg har fået nogle forskellige ekstra baner med. Der er blandt andet hunting lane, hvor du står i en hugstand, og der bliver dreven vildsvin og ræve og diverse. Der kommer også et par kronhjorte engang imellem, sådan noget med hovedsageligt vildsvin, hvor det er, du står i en stand, du har nogle retninger, du ikke må skyde i, markeret på træerne. Ligesom hvis du var ude på en rigtig drivjagt, du har skytter i nogle andre tårn, du har hunden, der kommer. Nogle gange så løber hundene lige efter vildt. Det, og der er selvfølgelig, hvis kommer dyrene op på en bakketop, hvor der ikke er noget kuglefang bagved, så er det også sådan noget, der man lige får en reminder om i spillet, hvis der kommer en so, og den har små gris bagved, at du så ikke må skyde soen først, men at du må skyde små grisene. Og så når du er skudt, har den for eksempel 2 eller 3 små gris, når du er skudt dem, må du skyde soen. Du må skyde kejler, og du må skyde yberløjfer og så videre. Så fuldstændig som at være ude på en jagt.
Der er en anden bane med, hvad hedder det, en efterårsskov, hvor det er nogle, hvor det er kronhjorte, der kommer, og en enkelt ræv inde i en af. Og der kan man spille rigtig mange skud. Man kan ligge på 100% eller 90%, at man har ramt hver eneste dyr første skud, og måske et enkelt, man lige har misset, hvor den skulle have to skud. Og så kommer der sådan en ræv, og man tænker, den kan jeg godt. Og så blaffer du 5 skud af, fordi den lige løber op og ned i landskabet, det du tror, du lige han. Men det er sådan noget, der gør det udfordrende. Og man kan sige, her der kan du stå og lave fejlene. Man kan vælge at sige, jamen her, nu prøver jeg bare at skyde efter alt, hvad der kommer, og se, hvad der går galt, og kan bagefter analysere det. Man kan også vælge at sige, jamen nu vil jeg faktisk bruge det her spil som om, at jeg var på en drivjagt, og jeg vil kun skyde efter de ting, hvor jeg reelt synes, her er der en god chance for at ramme. Altså, her er jeg rimelig sikker. Altså, alt i alt, så er det bare en super, super god måde at øve sine skydefærdigheder på det her. Og så er det samtidig sjovt. Så, og prøv lige en gang at se. Altså, se lige det træ her. Det er jo helt fantastisk. Det er så, jeg var så heldig at få Xmas Edition her, hvor det er, hvad hedder det, hvor det er et rigtigt valnødskæfte. Nu synes jeg, vi skal prøve at se nogle klip fra nogle af de forskellige baner her. Blandt andet med jagt på døjhjort, vildsvin, ænder og alt, hvad man nu kan. Plus der selvfølgelig altså lerduebaner, hvor du selv kan bestemme, om det skal være spidsduer, sideduer, kaniner, you name it. Hvor hurtigt skal de komme, alt det der.
når du står med headsetet på. VR-brillerne, så ser du det hele i 3D, når du drejer dig rundt. Det kan ikke helt gengives, som når man ser det på en skærm, hvor du ser, hvor billedet er gengivet som et 2D-billede. Der er det en helt anden følelse, når du har brillerne på, at når du bevæger hovedet, jamen, så kan du se, så kan du faktisk se om bagved nogle træer og sådan noget der, ikke også? Og når du kigger ned i tårnet, du står, jeg har flere gange tæt mig selv og ville sætte hånden ned for at læne mig på rækværket i det tårn, jeg står i, hvor jeg, det går for mig, jamen jeg står jo slet ikke i det her tårn, men du kan kigge ned, ikke også? Det er ret realistisk. Man lever så meget ind i det i hvert fald. Og du har lydene, du kan høre dyrene, hvilke retninger de kommer fra, sådan noget, så det er super, super oplevelse. Helt vildt sjovt og rigtig, rigtig lærerigt. Sådan en her, det skal jeg måske lige nævne, den ligger prismæssigt omkring 4.500-5.000 svenske, lidt mindre i danske. Der får du jo selve riflen med, at du får nogle af spillene, noget af softwaren. Men man skal selv ud, hvis ikke man har det i forvejen, så skal man ud og investere i sådan et Oculus Quest, VR-briller her, hvor du har controller og sådan noget med. Det er nødvendigt for at kunne spille det. Men, og man kan sige, det er mange penge, hvis det bare var et spil. Men i forhold til, hvad du giver for at tage på skydebane, på løbende vildt, og altså ammunition, bare her der kunne du skyde den ene bane efter den anden, hvor du bare får 30 skud af. Det koster dig ikke noget, når først du har købt det. Anden den smule strøm, du bruger i dit headset. Men det her, det er, altså, jeg har brugt det virkelig, virkelig meget her på det sidste. Og man kan en halv time om dagen, eller en time et par gange i ugen, hvor du virkelig træner intensivt med lærduer, løbende vildt, hvad man nu har lyst til. Og ja, der er som sagt også baner med, hvor du har skydediscipliner som IPSC og lignende, hvor du skyder på tid og sådan noget. Så super meget træning, og det er virkelig realistisk. Og som sagt, du har samme vægt og ergonomi. Det er ikke et eller andet billigt plastikskifte, du står med. Altså, når man står med headset på, så føler man fuldstændig, at man står med en rigtig riffel eller sit haglgevær, fordi det vægtmæssigt svarer rigtig godt til. Ja, der sigter jeg faktisk nærmest lige på, det er jo utroligt. Men den har ikke sat meget fart. Ej, det er okay, det må lige blive. Ja, lækkert, det der.